Rigtig hjertelig velkommen tilbage. Nu er vi altså nået til uge 2 i denne her ferie mentaltrænings-challenge. Og måske blev du lidt forundret over sidste uge, at vi jo startede med kroppen og ikke med vores tanker. Men det er altså fordi, som jeg sagde, at det skal vi helst gøre først, fordi så virker det mentale pludselig. Rigtig mange af jer har måske oplevet, at I har prøvet at skifte tankemønstre, men det har ikke rigtig fungeret. Og der er det altså typisk, fordi vi går og spænder op i vores krop samtidig, så det vil sige, at vores hjerne har overhovedet ingen interesse i at ændre tankemønstre. Så nu er der kommet mere ro på forhåbentlig, og så kan vi gå i gang med at ændre vores tankemønstre. Så vi vil gerne ud af det, jeg kalder traumeloopet, som altså er, at vi går og træner det samme og det samme og det samme af det, der var rigtig dumt. Og så bliver vores hjerne super dygtig til at tænke på det. Så nu skal vi til at lave nogle nye, og vi skal til at reframe, som jo altså er overskriften her på uge 2. Vi skal til at reframe den historie, som vi går og fortæller os selv. For det er meget, hvad du har været udsat for, eller står i lige nu. Hvis vi fortæller os selv den samme forfærdelige historie hver eneste dag, og at vi kan aldrig nogensinde få det godt igen, jamen så bliver det altså det, der bliver vores virkelighed og vores sandhed. Så vi vil rigtig gerne bygge en ny motorvej i hjernen, som rent faktisk kan tænke nogle lidt mere konstruktive tanker. Det kræver repetition. Og det er vigtigt for mig at sige, at når vi arbejder med mentaltræning, så er repetition vores redskab. Hvis ikke du er villig til at repetere nogle nye tankemønstre, så vil de aldrig blive stærke nok til at overskrive de der gamle. Så det vi skal til, det er, at vi skal til at bygge nyt, i stedet for at vi skal til at bekæmpe alt det gamle. Det er der, hvor vi bygger nyt, og vi bygger noget nyt og stærkt. Og selvfølgelig, hvis du er lige midt i en skilsmisse, så er det også vigtigt at få talt om det, og få tænkt igennem, hvad det er, der er sket. Det er klart. Men det synes jeg, du skal bruge hjælp til at komme igennem, så du ikke skal gøre det helt alene. Men til alle os andre, så handler det altså om at få bygget nye tankemønstre. Så en sætning, der kan være rigtig god at lige tænke på i den her uge, det er, at jeg kan ikke kontrollere mine spontane tanker. De kommer jo bare bum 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 hele tiden. Men jeg kan vælge, hvilke af dem, som jeg aktivt gentager. Og det er altså gentagelsen her, der er kodeordet. Som i uge 1, så skal vi altså lige ind igennem erkendelsesrummet først. Fordi ellers så går vi måske og snyder os selv og lyver over for os selv i forhold til, hvordan virkeligheden ser ud. Så du kan altså ikke ændre dine tanker, hvis du stadig tror, de er sande. Så hvis du går og fortæller dig selv, at du er dum og uduelig, og du virkelig tror på det, så er det jo svært at begynde at lave nogle nye sætninger, som er sande for dig, fordi at du sådan lidt har valgt, hvad der er sandt. Så vær ærlig over for dig selv og spørg lige dig selv, er de virkelig sande, de her tanker? Og gavner de mig? Fører de mig det sted hen, jeg gerne vil? Og hvis de ikke er sande, og hvis de ikke gavner dig, så synes jeg, vi skal lave dem om nu. Hvis de er sande for dig, og de gavner dig, så synes jeg bare, at du skal fortsætte. For så er de jo ikke værd at lave om. Så hvor er det, du holder dig selv tilbage? Gå lige ind i erkendelsesrummet og find ud af det, inden vi går i gang. Husk, der står i printoutet forskellige sætninger også, som du kan kigge på. Så hvis ikke du har dine printouts allerede, så skriv til mig på ladyboss@ladybosses.dk, så skal jeg nok hjælpe dig. Men ugens program er altså at se den her video færdig. Du skal lave en daglig øvelse. Denne daglige øvelse for denne uge hedder fjerne ukrudt. Så skal du lave ugens miniopgave, og i denne uge så handler det om at skrive et kærligt brev til dig selv, som om du var skilsmissen. Så her går vi altså ind og reframer hele historien, laver en ny historie og leger, at vi er skilsmissen og skriver et kærligt brev. Det kommer vi tilbage til lige om lidt. Så har vi altså ugens powersætning igen. Jeg vil anbefale igen at skrive den ned på nogle post-it, tænke den op forskellige steder, så du kan blive husket på det mange gange om dagen. Som jeg sagde sidste gang, jeg repeterer også her, fordi det er nemlig det, vi skal bruge, når vi skal lære noget. Det er, at noget af det sværeste er egentlig ikke at lære nyt, det er at huske det, som vi lærer.
Og så er der til sidst ugens refleksionsspørgsmål, som jeg vil anbefale, at du går og tænker lidt over, eller skriver ned. Der er en god proces i at skrive ned i sådan en her proces, når vi skal ændre tankemønstre. Godt. Den daglige øvelse, fjern ukrudt. Her skal vi altså træne vores tanker, og vi skal jo træne nogle nye tankemønstre. Så det der er ugens opgave, eller den daglige opgave hver dag i den her uge, det er altså, at du skal opdage de her negative tanker, som holder dig tilbage. Og så skal du spørge dig selv, når du opdager den, kunne jeg egentlig godt tænke mig at være verdensmester i lige præcis denne her tanke? Vil jeg gerne være verdens bedste til at tænke dårligt om mig selv? Eller vil jeg gerne være verdens bedste til at tænke, at min fremtid er svær? Eller hvad det nu kunne være. Og hvis svaret er nej, det håber jeg næsten det er, så skal du skifte den ud med en tanke, som er mere støttende, selvkærlig og konstruktiv. Så jeg synes, du skal gentage denne her sætning inde i hovedet mange gange i løbet af dagen. Lige nu, så er det bedste, jeg kan øve mig på, det er faktisk at ændre min indre dialog til en stærk og selvkærlig dialog. Så det øver jeg mig på lige nu. Det kunne være et eksempel. Du kan sagtens finde på din egen sætning. Det vigtigste er, at du opdager den negative tanke, du gerne vil skifte ud. Spørg dig selv, om det er den, du gerne vil være verdensmester i at gå og træne hver dag. Og hvis ikke det er, så vælger du den sætning, som du har lyst til at blive verdensmester i. Og så repeterer du den sætning mange gange om dagen. Husk på, repetition er det, der skal til. Du kan ikke sige det én gang, og så er det lagret i din hjerne. Det svarer til at sige, at nu går jeg ned i fitnesscenteret og løfter en vægt, og så går jeg hjem og er stærk. Det ved du jo godt ikke kan lade sig gøre. Så det her er det samme. Du kan ikke tænke en ny sætning en gang, og så er den lagret i din hjerne. Den skal repeteres, den skal ældes ind i din hjerne mange gange. Så vælg den tanke, som du synes kunne være mere støttende, mere konstruktiv, mere selvkærlig, end den, som du gerne vil af med. Så kommer vi til ugens mini-opgave. Og det er altså her, hvor vi reframer skilsmissen. Så prøv at lade som om, at du er skilsmissen, og du kommer og skriver denne her historie til dig. Det vil sige, at den kommer altså ikke og fortæller, jeg kom, fordi at jeg vil gerne give dig super meget lidelse og få dig til at føle dig ensom og en fiasko. Nej, det kom den jo ikke for at sige. Den kom måske for at lære dig et eller andet godt. Hvad kunne det være? Hvad er det, den kommer for at fortælle dig? Det er det, som du skal skrive her. Det er det, som du skal begynde at bruge nye hjernebaner for at finde på. Ikke? Så hvilke ressourcer har den måske vækket i dig? Kunne du lige pludselig finde ud af nogle ting, som du ikke kunne før? Hvordan skal du bruge skilsmissen til at bygge dig selv stærkere? Og så husk på, at brevet, og det står også her alt sammen i dine printouts, men brevet skal altså skrives i mindsetet af, at livet er ikke imod dig. Det er med dig, men det er for at lære dig nogle ting. Så skriv en ny fortælling til dig selv. Der er ingen, der behøver at se det. Omkring de konstruktive ting, som du får med dig på grund af skilsmissen. Og måske er det svært, så finder du bare på et par få ting. Men det er vigtigt, at vi begynder at reframe denne her historie af, at det her er ren lidelse, og jeg er bare alene og ensom resten af mit liv. Ugens powersætning, som du kan øve dig på dagligt her i denne her uge, det er, jeg øver mig hver dag i at tænke som en ladyboss. Så du kan jo tænke det lidt ligesom, hvis vi nu skulle lege, vi var Ole Henriksen, så kunne du tænke hver dag. Jeg øver mig hver dag i at tænke som Ole Henriksen. Ole Henriksen er jo en form for idol for mig, fordi at han er så karikeret, og han er også et godt eksempel på, at hvis man vælger at være på en bestemt måde, så er det jo det, man går og træner hver dag. Da jeg blev skilt, så valgte jeg, at min figur, det var en ladyboss, og det var hende, jeg ville lære, og det var hende, jeg ville gå og øve mig på at være hver dag.
I dag føler jeg mig 100% som en ladyboss, så der er ikke noget, jeg skal øve mig på i den henseende. Det er ligesom blevet læret i min hjerne. Og til sidst til ugens refleksionsspørgsmål. Gå og lige tænk over, hvilke tankemønstre tjener mig ikke længere. Hvad er det for nogen, der egentlig bare er der for at fylde op og bare er gammel vane? Hvad kan jeg sige til mig selv i stedet for, som er kærligt og styrkende og opløftende? Hvad trigger mig måske til at tænke de her gamle tankemønstre, og kan jeg komme den her trigger i forkøbet med mine nye tankemønstre, så det ikke når at stikke af for mig? Og hvad vil jeg dagligt gå og sige til mig selv, hvis jeg var min egen bedste skilsmissecoach? Hvad vil jeg så sige? Gå og reflekter lidt over det, fordi det er noget af det, som du skal til at begynde at bygge i din indre dialog. Det var alt for nu i denne her uge. Få kigget på printoutsene, få gået og tænkt over det, skrevet ned, øvet dig, gentag det, repeter. Husk på, ingenting virker uden repetition. Og lige nu har du øvet de dårlige historier mange gange. Nu skal vi til at øve nogle nye, gode, konstruktive historier. Og det handler ikke om, at vi skal spraye flødeskum på en lort. Det handler om, at vi skal begynde at reframe historien, så vi også får øje på nogle af de gode ting, der er. For selvfølgelig er der masser af dårligt. Det kan jeg godt skrive under på. Men der er også meget godt, eller der kan potentielt være meget godt, så lad os holde fokus på det. Rigtig, rigtig god ferie og god arbejdslyst. Vi ses om en uge. Hej.